Blæ, blæ, la, la, blæ, blæ, la, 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 blæ, hvad for et slip skal jeg tage på i dag? Det med strukken her? Ja, det tager jeg. Nej, jeg driller bare. Det her måske? Nej, heller ikke det. Kunne det her være et drilleslips? Eller, hvad skal det være for et? Klovnene måske? Ha, de er nogle værre drillepinde. Hej, og velkommen til Sigurds Bjørnetime, 25 års jubilæumsudgave. Kan vide, hvad Bjørnetimen skal handle om i dag. Det skal vi nok finde ud af, for nu tager jeg lige nøglen til teateret. Den plejer jo altid at ligge her. Hov. Nøglen til teateret er væk. Den plejer altid at ligge lige der. Bjørn, er det ikke mærkeligt, at nøglen er væk? Der må være nogen, der driller mig, og som har taget nøglen. Ah, der ligger den. Nå, det var godt. Jamen, så kan jeg jo lige tage den. Så. Hov. Hvad sker der? Nøglen flyttede sig. Nej, hvor er der bare nogen, der driller i dag. Nå, men nu ligger den så her. Så nu kan jeg da i hvert fald bare tage den. Så. Ej, hvad er det for noget, det her? Nu tager jeg den altså. Så. Ej, hallo. Det bliver altså en værre bjørnetime i dag. Måske fuld af drilleri. Sådan. Jeg ved simpelthen ikke, hvem det er, der driller mig. En bjørnetime om at drille. Ja, jeg kan selvfølgelig også godt se der om i reolen, at der er der jo også alle mulige forskellige dyr, der driller hinanden og vender på hovedet og hvad de ellers gør. Ja. Alt kan ske. Her er vi igen. Sæt dig ned, min ven, for nu er det Sigurds bjørnetime. Nu bliver lampen tændt. Yep. Og Bjørn han venter spændt, for nu er det Sigurds bjørnetime. Rejser grammofonen venter på, jeg trykker start. Og rundt på alle hylderne er dyrene parat. Og de driller alle sammen, for alle ting kan ske. Prøv nu selv at se på nu, det er Sigurds bjørnetime. Det er det nemlig. Hvad med dig, Bjørn? Er du frisk på sådan en rigtig drillebjørnetime? Ja. Og forresten, du må endelig huske at vinke til Bjørnen, Bjørn. Så bliver han rigtig, rigtig glad. Sådan. Hov, hej med jer, tiger og giraffer. Sig mig lige en gang, var det jer, der drillede mig før med det der med snoren og nøglen? Nå, men hvorfor drillede I mig? Er der noget, I er sure over? Ja, når I er sure over det der med, at der ikke er tiger og giraffer med i cirkus. Ja, det ved jeg godt. Heste, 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 heste. Hvorfor er der aldrig nogen tiger med i cirkus? Altid elefanter, altid elefanter. Hvorfor er der aldrig nogen giraffer med i cirkus? Tiger og giraffer, vi er sjældne dyr, jo. Vi kan lave kunster, som man ikke skulle tro. Vi er aldrig sløje, vi er drøje, vi er høje. En cirkusforestilling uden os bliver aldrig god. Ja, ved I hvad? Jeg skal nok love, at jeg prøver at få arrangeret en cirkusforestilling, hvor der både kan være tiger og giraffer med. Skal vi ikke sige det? Det er godt. Var det ikke en meget god sang, Bjørn? Ja. Men nu skal det handle om den grønne pilfinger. Fordi for et par år siden, så var det nemlig sådan, at pilfingeren fik et kæmpe hit. Faktisk et verdenshit med den der flip. Flop, flubber, bibber, blop, flipper, bibber, blop, og blip, rip, flip, flop. Er det ikke også rigtig grønne pilfinger? Hov, hvor er den grønne pilfinger? Sig mig, var den der ikke lige før? Er det jer, der driller mig? Varer, tiger og giraffer? Det forstår jeg altså ikke noget af.
Nå, men så kan jeg jo ikke fortælle historien om, hvordan pillefingeren fik et kæmpe hit. Det havde jeg ellers glædet mig til, for det var en ret sjov historie. Men når pillefingeren lige pludselig er blevet tryllet væk, så kan jeg jo bare ikke fortælle om det, som jeg ellers meget, meget, meget gerne ville have gjort. Men hvad søren skal jeg så gøre? Nå, der var du igen! Ej, hvor var det godt! Jamen, så kan jeg jo godt fortælle historien om, at den grønne pillefinger her, den faktisk fik et decideret verdenshit. Altså over hele verden, der lavede folk videoer og sådan små dansevideoer og lagde ud på alle mulige sociale medier. Er det ikke også rigtig grønne pillefinger? Nu er pillefingeren væk igen. Altså det her, det forstår jeg simpelthen overhovedet ikke. Det er det værste drilleprogram, jeg nogensinde har været med i. Først så er den grønne pillefinger, og så er den ikke, så er den væk, så er den der igen, så er den væk, så er den der igen, så er den væk. Jeg ved simpelthen ikke. Nå, der er den. Ej, det må da være jer, der driller. Er det ikke det, siger giraffer? Jeg forstår altså ikke noget som helst af det her. Ja, det kan være meget sjovt at drille, men det er faktisk også vigtigt at kende forskel på, hvornår den, der bliver drillet, også synes, det er sjovt, fordi det er sådan noget kærligt drilleri, eller hvornår det virkelig ikke er sporsjovt. Dengang jeg var lille, der blev jeg for eksempel drillet, fordi jeg brugte briller. Og det kan også være, at jeg var lidt tykkere end nogle af de andre børn. Men det er faktisk slet ikke sjovt at holde hinanden udenfor. De driller, driller, bare fordi jeg bruger briller, briller. Hvorfor skal man altid være til nar? Bare fordi man har noget, de ikke har. De mobber, mobber, jeg synes aldrig, at det stopper, stopper. Lad mig være fri og drop det drilleri. Der er nogle af mine venner, der nogle gange bliver til fjender. Du må ikke være med i vores leg. Og så gør det ondt i maven på mig. Ja, så gør det ondt i maven på mig. For de driller, driller, bare fordi jeg bruger briller, briller. Hvorfor skal jeg altid være til nar? Bare fordi jeg har noget, de ikke har. De mobber, mobber. Jeg synes aldrig, at det stopper, stopper. Lad mig være fri og drop det drilleri. Det var fint, I lige kom ind og var med til den her fine sang. Bjørn? Ja, Bjørn, du ved godt, der er forskel på at mobbe og drille, ikke også? Mobbe, det er aldrig nogensinde i orden. Drille, det kan godt være i orden, hvis det er for sjov, og hvis den, der bliver drillet, også synes, det er sjovt, og måske endda driller lidt igen. Men Bjørn, du er så sød. Du kunne aldrig finde på at drille mig, vel? Hvad? Kunne du det? Nå ja, det ved jeg faktisk godt. For jeg kan huske en gang, Bjørn og jeg, vi skulle ud og købe ind. Da drillede Bjørn mig i hvert fald på en måde, som vi lige skulle snakke om bagefter. Så Bjørn, nu skal vi ind og købe ind. Hej. Sådan Bjørn. Og i dag, der skal vi have løg med sennep. Det kan du godt lide, ikke? Ja. Løg, de er lige her. Bum, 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 bum. Sådan. Så mangler vi bare sennep. Undskyld, ved du, hvor der er sennep? Der. Nå ja! Det er fordi, vi skal have løg med sennep til frokost. Det kan alle da lide, ikke? Ja, ja. Nej, Bjørn, vi skal ikke have slik. Vi skal have løg med sennep. Ja.
øjeblik. Ja, du kan lige gå herned, Bjørn. Så, du kan lige stå der imens. Dejligt vejr i dag, hva'? Ja, det er så skønt, når solen skinner. Ja, det er det virkelig. Ja, det er virkelig. Har du jo hørt, at fru Knudsen hun er begyndt at tage bussen? Er det rigtigt? Ja, ja. Jeg troede, hun cyklede. Jamen, det gjorde hun også før. Men hun kan så godt lige at møde nye mennesker. Nå, men så kan hun også få fortalt nogle af alle de historier, hun kan. Ja, hun kan mange. Og vil du være helt ærlig, jeg tror nogle gange, hun finder på dem selv. Tror du det? Det er sikkert rigtigt. Men så finder hun da i hvert fald nye venner. Ja, men hun får nye venner, det er hun imod. Ja. Var der ellers andet? Nej tak, det var det hele. Løg med sennep. Det er det, vi skal have til aften. Til aften? Ja, ja. Alle kan da lide løg med sennep. Til aftensmad? Ja. Ja, en hver sin smag. Ja. Men god fornøjelse. Ja, tak. Bjørn. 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 Jeg kører stå væk. Bjørn. Bjørn. Nej. Bjørn. Åh oh, nej, slikhylden er tom. Bjørn må stå ved af med slikket. Jamen altså, vi må efter ham. Ja, kom. Ja. Bjørn. Hvor er han? Han er derovre. Kom. Bjørn! Bjørn! Kom med min slik! Bjørn! Bjørn! Og grøn pillefinger! Nej. Sig mig, holder I kæmpe slikpiknik? Jamen altså, det er jo halv min slik op fra butikken. Nej, Bjørn, det går altså ikke. Man må ikke stjæle. Nej. Ved du hvad? Jeg vil altså gerne betale for alt det her slik. Det er jeg glad for at høre. Ja, fordi... Men ved du hvad? Jeg vil faktisk gerne give. Når vi nu er herude i solen, skal vi så ikke bare holde piknik sammen? Skal vi det? Ja, lad os gøre det. Ja, det er godt, det er. Og så husk at ikke at gøre det der. Ikke noget. Ikke også? Ja. Sådan. Og så skal vi. Ja. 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 Ja, det var godt, det endte godt, det hele, selvom man selvfølgelig ikke må tage slik ind i butikkerne. Nå. Men nu skal vi have en sang om en bondegård, og jeg tror, det er en sang, du godt kender. Jens Hansen havde en bondegård, E-I-E-I-O. Jens Hansen havde en bondegård, E-I-E-I-O. Det var en meget fin bondegård, med masser af heste og køer og får. Jens Hansen havde en bondegård, E-I-E-I-O. Op på den gård, der var en ko, E-I-E-I-O. Hey, Simon, hørte du ikke, jeg sang en ko? Jamen, du er jo en and. Kan du ikke lige gå ud og se, om du kan finde en ko? Det er godt. Tak, and. På den gård, der var en ko. E-I-E-I-O. Nej, du er jo heller ikke nogen ko. Ved du hvad? Gå lige ud og finde en ko. Gider du det? Godt. På den gård, der var en ko. Sådan. E-I-E-I-O. På den gård, der var en ko. E-I-E-I-O. Det var en meget sød og herlig ko. Den brugte størrelse 43 sko. På den gård, der var en ko. E-I-E-I-O. På gården var der også en hest. E-I-E-I-O. På gården var... Nej, du er jo heller ikke nogen hest. Synes du selv, du ligner en hest? Ja, det gør du altså ikke. Gå lige ud og find en hest. Godt. På den gård, der var en hest. E-I-E-I-O. Ja, på den gård... Nej! Du er heller ikke nogen hest, du er en grøn pillefinger. Jeg skal bruge en hest. Prøv lige at se, om du kan finde en. På den gård, der var en hest. Sådan. E-I-E-I-O. På den gård, der var en hest. E-I-E-I-O. Det var en meget sød og herlig hest. Den elskede at holde hestefest. På den gård, der var en hest. E-I-E-I-O. På gården var der også en gris. Nej, en gris, sagde jeg. Skulle det måske forestille en gris? Kør lige og se, om du kan finde en gris. På den gård, der var en gris. Gris. Nej, du er ikke nogen gris. Ved du hvad, du er en and, og du skal gå ud og finde en gris. Er du med på det? Godt, sådan. På den gård, der var en gris. Ja! Woo! E-I-E-I-O. På den gård, der var en gris. E-I-E-I-O. Det var en meget sød og herlig gris. Den elskede at lave en hel masse fis. På den gård, der var en gris. E-I-E-I-O. Tra-la-la-la-la-la-la. Shabba-da-bum-ba-bum. Tra-la-la-la-la-la-ba-da-ba. Shabba-ba-ba-dum. Ba-dum-ba-ba-ba. Shabba-ba-dum. Ba-da-ba-bum-bum-ba-dum-bum. Cham-bum-bum-bum-ba-da-ba. E-I-E-I-O. Ej,
hvor var det godt, at vi fik alle de rigtige dyr på plads efter en vældig gang drilleri. Men nu er det blevet tid til TV-avisen. Det er TV-avisen. God aften. Der drilles for meget i det danske samfund. Det eneste sted, der ikke drilles, det er herinde i TV-avisen, og det sætter vi stor pris på. Drilleminister Drille Drillesen har udtalt, at han vil indføre nye restriktioner, som kan forhindre, at der drilles alt for meget. Der er mange arbejdspladser, der er udsat for utrolig mange drillerier, men vi er glade for her i TV-avisen, at det i hvert fald ikke foregår her. Så den nye drillelov, som skal træde i kraft den 31. Så hold dog op! Stop! Stop! Det var TV-avisen. God aften. Åh nej! Bjørn falder altid i søvn, når der er TV-avis. Nå, nu tror jeg, at jeg skynder mig at lukke for teater. Jeg kan ikke klare mere drilleri for i dag. I hvert fald ikke ret meget. Så. Bum, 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 bubi. Jum, bum, bum, bum. Og hvor hyggeligt lige, at du sidder her sammen med den grønne pilfinger. Ja, ja, ja. Sådan. Men der har godt nok også været mange, der har drillet mig i dag, synes jeg. Ja, det var så det, som man kunne se her i Sigurds bjørnetime. Farvel og have det godt.